Herhjemme igen, hvor danske unge er blandt de mest uinteresserede i hele EU til at påtage sig politiske poster og i det hele taget deltage i demokratiet. Det viser en ny undersøgelse. Mens der er lande, hvor hver tredje drømmer om at stille op til en politisk post, så er det kun hver 8. unge, der har en politiker i maven herhjemme i Danmark. Det ambitionsniveau er så lavt, at det kun overgås af 2 andre lande i EU, nemlig Ungarn og Malta. Det skriver ugebrevet A4 i dag på baggrund af en ny EU-undersøgelse, der også viser, at det kniber gevaldigt for danske unge at komme afsted til stemmeurnerne. Og en af de unge, som ikke er sikker på, at hun vil benytte sig af sin ret til at stemme ved det kommende kommunalvalg, det er 18-årige Anne Lemming. Her forklarer hun hvorfor. Det er fordi, de er så uenige derinde, og når man så endelig finder nogen, man sådan tror på og går ind for, så lover de en masse ting, men holder ikke rigtig noget af det. Og så synes jeg egentlig bare, at de kan finde ud af det derinde. Så burde du selv gå ind i politik og blive aktiv. Der er mange unge, der ikke gør. Burde du ikke gøre det? Nej, det er ikke lige mig. Sådan noget med at stå og tale foran folk. Og det, jeg går ind for, tror jeg ikke rigtigt, der er andre, der går ind for. Så du er egentlig lidt ligeglad? Ja. Er det sundt for demokratiet? Nej, det er det faktisk ikke. Det tror jeg i hvert fald ikke, det er. Det er måske rimelig skidt, at de unge ikke går ind for demokrati. Men så må de jo bare kunne finde ud af det, for os mere interesseret i det, i stedet for. Ja, jeg kan forstå, at den her udtalelse fra Anne Lemming forarver andre unge. Hvorfor det? Lasse Hørby Nielsen. Jamen det gør det, fordi at man netop ikke bør være ligeglad med politik. Det mener man i hvert fald ikke, hvis man er ungdomspolitiker, som konservativ formand for KU her i Odense, som jeg står med her. Men er det ikke lige meget... Vi hører Anne Lemming her fortælle, at hun tror ikke på, at hun kan ændre noget, så er der heller ikke nogen grund til at gå ind i politik. Jo, altså det er der helt sikkert, fordi at, en ting er selvfølgelig, hvad der sker på Christiansborg og Europaparlamentet. Det kan godt virke rigtig fjernt, hvis man særligt hvis man går i for eksempel gymnasiet. Så føler man ikke, man kan ændre noget. Men helt sikkert også i kommunalpolitik. Der er det jo også ens helt egen hverdag, man kan gå ind og påvirke, bare ved nogle ganske få ting, og ved at tale med politikerne. Og selvfølgelig også ved at prøve at sætte en dagsorden. Men ved den allernemmeste måde, altså bare ved at gå hen og sætte sit kryds her den 19. november, hvor der er kommunalvalg. Ja, det at sætte sit kryds, det er jo en demokratisk pligt, men mange unge, jeg har talt med i dag, ved ikke engang, at der er kommunalvalg til efteråret. Har I så været gode nok til at gøre folk oplyste omkring politik? Altså, vi gør jo selvfølgelig, hvad vi kan. Vi forsøger også at gøre nogle af de emner, som vi rigtig gerne vil snakke om her til kommunalvalgkampen. Det forsøger vi ligesom også at tone ind sådan, at det kommer til at have relevans for de unge. Vi vil jo rigtig gerne have, at der bliver flere og flere unge mennesker, som kommer til at netop indgå i demokratiet. Om det så er Socialdemokratiet eller de konservative, de kommer til at stemme på. Det er sådan set ikke det vigtigste. Det vigtigste er faktisk bare, at de i hvert fald kommer til at stemme. Du skal have tak for det. Tak for det. I dag skal tidligere departementschef i Integration